Hej, og velkommen tilbage til Stuens Syslerier. Jeg hedder Lone, og jeg er fra Kolding. Ja, der har været sådan lige en lille detour omkring et andet kanalnavn. Jeg ved ikke lige, jeg tror, jeg fik sådan en lille nedsmeltning på et tidspunkt. Men Stuens Syslerier er tilbage. Så. Og i dag er det sådan månedstid siden, tror jeg, jeg lavede en video sidste gang. Og jeg tænkte bare, nu var det ved at være tiden igen. Der er sådan sket lidt forskelligt siden sidst. Jeg har gjort nogle broderier færdige. Jeg har købt nogle nye ting. Jeg har startet noget nyt op. Og så er jeg faktisk også endelig langt og længe kommet i gang med mit strik. Det har taget mig lang tid at komme i gang med... Med den der, jeg glemte, hvad den hed, sletterhage, var det ikke det, den hed? Sletterhage, sjal, tørklæde. Jamen, skal vi ikke bare ligesom kaste os ud i, jeg kan prøve at starte med, hvad jeg har fået lavet færdig i februar, marts måned. Hvis jeg lige kigger på min lille logbog her, så kan jeg se i februar... Jeg kan faktisk ikke engang helt huske, hvad jeg... Det kan godt være, at jeg lige skulle have tjekket den kanal, den video først. Men i hvert fald, så fik jeg et bogmærke færdigt, som jeg arbejdet på i egentlig ikke så faldt lang tid. Det var ret hurtigt. Jeg startede... Jeg startede den 14. januar, jeg blev færdig med den 11. februar. Så om den er med i den sidste video, det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Men det er i hvert fald den her. Og det tror jeg faktisk, den var, fordi jeg tror, jeg lavede en video med den. Jeg gjorde den færdig, ja. Men det var for den her. Sådan har jeg nok set. Det er jeg, der har set min video. Og den var rigtig, rigtig sjov at lave, synes jeg. Dejlig broderi. Det næste, jeg så fik lavet, det er... Det var en tatoverings... En broderitatovering. Tatoveringsbroderi. Hvordan siger man det? En broderi, der fortsætter en tatovering, og det var en gave til min søn, der blev 30 år her den 11. marts, og han ønskede sig penge til en tatovering. Og så tænkte jeg, at det skal han da have, men han skal da også have et broderi med en tatovering, fordi det kunne da være mit forslag til en eventuel ny tatovering. Så jeg kan lige sætte et billede ind her, så I kan se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg ændrede navnet fra, der stod mom i det der felt der, og der ændrede jeg så til mor, fordi ja, jeg er jo mor. Og ja, han fik det så også for hans fødselsdag, og han blev rigtig, rigtig glad for det, så det var bare super. Så, og det lavede jeg færdigt på 6 dage. Så det var ret godt gået, synes jeg. Det næste, jeg så prøvede, fordi jeg havde lyst til at prøve kræfter med 18 count, som er lidt mindre end det der 14 count. Det var så denne her lille lama. Og den var faktisk også sjov at lave. Det var, til at starte med var det en lidt svært, synes jeg, at vende øjnene til de der små sting, men det vendte jeg mig ret hurtigt til, og jeg syede med en tråd over et felt, for at gøre det sådan lidt fint i det, og det synes jeg faktisk har givet rigtig godt resultat. Det er jeg ikke lukket for at gøre igen. Bestemt ikke. Og den startede jeg på den 19. februar og blev færdig den 24. Så 5 dage. Ja. 18 count. Og den er 28 gange 37 stitches. Lille bitte en. Cute. Så lige videre til den næste. Den er overtaget fra min mand, fordi han snakkede lidt om, at han kunne godt tænke sig at komme i gang med noget broderi. Så jeg havde forberedt en baby Yoda til ham, som han så eventuelt også kunne tage med, hvis vi skulle på ferie, og så kunne han eventuelt tage den med. Og han gik også i gang med den, men det var som om, at det var ikke lige noget, der kunne fange hans interesse, i hvert fald på det tidspunkt der. Så den overtog jeg og fik lavet færdig på ferien. En lille Yoda. Går meget godt i tråd med hans enorme interesse for Star Wars. Den var sjov og enkel at lave. Det tog heller ikke lang tid, da først jeg var kommet i gang.
Jeg vil tro 3 dage eller sådan noget. Jeg har ikke rigtig skrevet det her. Så det var den. Og den blev færdig den 2. marts. Så var der Star Wars, som jeg simpelthen bare syede på i evigheder, fordi den har været med i min rotation. Jeg har selvfølgelig, der klør i min næse. Helt vildt irriterende. Ja, men den har været med i min rotation af broderier, og så har jeg været nødt til, eller valgt at være nødt til at lave nogle gaver. Så den blev helt sikkert ligesom skubbet i baggrunden. Men nu besluttede jeg mig til i marts måned her, at nu skulle den altså være færdig. Nu var jeg færdig med fødselsdagsgaver og sådan noget. Nu skulle det være. Så den er her. Og den er ikke bare fin. Min mand er jo super glad for den. Så det bliver en af dem, der skal ud og hænge på hans væg. Og hans Star Wars og ja, logo, hvad vi nu finder på. Det, ja, han synes sådan noget, det er Star Wars, det er lige ham. Så ja, og jeg synes, det er sjovt at lave. Det er jo godt nok. Det var faktisk dem, jeg havde fået færdige. Og så har jeg jo så nogle ting, jeg er i gang med lige nu. Så lad os da prøve at kigge på dem. Jeg skal lige have det her ned, uden det bliver totalt kulde igen, for nu har jeg jo lige stået strøgende. Sådan. Upsi. Det var det. Og hvad har jeg gang i? Jeg har min kasse her. Lad os prøve at se på det. Så den der. Ja. Jeg kan lige starte med min lille blommeise, som jeg har syet på i lang tid faktisk. Den startede på den 26. december. Og det er også en af dem, der er blevet skubbet i baggrunden. Og nu er den så blevet det ekstra meget igen. Jeg var ellers rigtig kommet i gang med den. Men så skete der det på ferien, at der blev desværre helt kaffe på den. Og det er jo sådan lidt med printet mønster på. Så alle mønster, det er nødt til at blive vasket af. Og jeg har syet på den sådan meget hist og pist. Så nu synes jeg bare, det er enormt svært at gå over til, til det der count. Altså til at tælle og kigge efter mønster på papir og sådan noget. Fordi jeg sådan, i stedet for, normalt når du sådan syer, så gør jeg i hvert fald, at når jeg starter på et eller andet mønster, så syr jeg lidt ovenfra og ned. Men her, det var sådan over det hele, fordi nu havde jeg lige lyst til den farve, nu til den farve. Og det kan man gøre, når det er sådan er printet, fordi så ved du altid, hvor du skal starte henne. Men det er blevet lidt sværere af, at jeg har gjort det, men den er så sød og super nuttet. Det er den i hvert fald. Så ja, jeg må lige se, om jeg ikke kan få taget mig sammen. Der mangler koppen selvfølgelig, og så skal der ligge nogle blåbær for neden. Så ja, men den der super nuttet, synes jeg. Prøv at se her. Billedet af den med blåbærne på dernede. Sådan ser mit mønster ud nu. Lækker fuld af kaffeblader. Så, men altså, jeg kan godt se mønstret. Så det er okay. Men lidt bøvlært der. Altså nu, at jeg ligesom har syet på den måde i stykke tid. Og ja, der er jo også noget backstitching og noget på, men jeg synes egentlig, at det er overkommeligt. Jeg ved ikke, hvor pænt jeg synes, det bliver, men altså en lille magnet her lavet. En lille magnet der. Jeg ved ikke, hvor kønt jeg syr det der backstitching, men jeg gør mit bedste. Så meget vil jeg sige, at jeg gør mit bedste. Jeg sjusker ikke. Jeg er ikke bevidst i hvert fald. Nå, ja. Så var der en anden ting, som jeg har snakket om, før jeg skulle i gang med. Og jeg var faktisk kommet i gang med den. Det er denne her store projekt. Heaven and Earth projekt, som hedder Beloved. Eller Beloved. Til min datter. Hun er vild med fantasy noget. Og ja, jeg har alle farverne klar. Og som sagt, jeg var faktisk kommet i gang. Problemet. Nu kan jeg slet ikke have den her, den sidder så krøllet. Hvorfor gør du det? Hvordan?
Problemet er faktisk lidt, at jeg kan simpelthen ikke abstrahere, hvor der bliver ved med vand, og det sætter mærkeligt. Er der mere? Tror jeg, det er rigtigt. Ja, problemet var lidt, at jeg valgte at starte på en 18 count, fordi at så blev det jo ikke, altså det er jo et stort billede, og så kunne jeg ligesom minimere størrelsen af stoffet. Problemet var, at jeg kunne simpelthen ikke, det er så mørke farver, så altså det er som om, det flyder ud for mig med de der små sting. Så jeg har simpelthen været ude at købe 14 count, et stort stykke ved Selfmade. Og i øvrigt, hvis du er medlem af Ældresagen, så får du 10% rabat. Bare et lille tip, hun husker det. Så bare sådan lidt sjovt, jeg var derude i går, fordi jeg skulle have noget broderifarver. Og da jeg så kom hen til kassen, så sagde hun, er du medlem af Ældresagen? Så sidder bare sådan, skal jeg blive fornærmet, eller hvad? Så er man svært at være gammel at se på, når man bliver spurgt om det. Men ja, det var da sødt af hende, for jeg vidste ikke, at der var de der rabatter. Jeg ved ikke, om det er noget nyt, de startede med at samarbejde med, med Ældresagen. Men i hvert fald, så blev jeg spurgt om det, og det var jeg jo. Så, og jeg har egentlig ikke blevet medlem af dem, fordi jeg har følt mig gammel. Men fordi der er gode rabatter at få rundt omkring, så ja, det kan jeg godt anbefale, hvis man 10% ved Selfmade, det giver dig noget på den lange bane jo, og på den korte bane. Nå, så har jeg nye ting. Jeg har købt nogle forskellige nogle. Jeg tror, jeg vil holde mig til at vise dem frem, som jeg rent faktisk er gået i gang med. Den første, det er denne her. Min lampe er lidt banket ind i der. Det er denne her. Så må jeg finde et billede af den. Den er lige her. Dream City. Det er den kaldt. Den er fra AliExpress. Og det er et kit, jeg købte. Med farver og stof og det hele. Og jeg gav... Altså min næse, den bliver bare ved med at købe. Hvad gav jeg? Har jeg skrevet noget? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror nok, jeg er 5-6 euro eller sådan noget. Så det var ikke, fordi det var så slemt igen. Jeg startede på den 19. marts. Og jeg er faktisk... jeg kan lige vise farven. Meget lækre farver, synes jeg. Jordfarver. Sådan et soft farve. Kan man godt lide egentlig. Her er mønstret. Det er ikke hvorfor det altid skal være nogle mærkelige farver, de mønstre er det. Jeg bliver skidt med det helt forvirret at se på dem. Men det er samme mønstre der. Pink, grøn, nogle farver. Så, men det er tydeligt. Det er nemt at følge. Så, det er regnet. Så lad os lige se på damen. Det er brunt, jeg ved ikke, natur, kamel, jeg ved ikke, altså, hvad man kalder den her farve her, men det er i hvert fald 14 count, stift her i der, og det er starten. Og jeg synes, det er så fint, og jeg er faktisk super glad for det, og jeg er begyndt at bruge hoop, det er noget helt nyt for mig, og det er derfor, at du kan se sådan aftrykket efter den her, og... Det er nyt for mig, men jeg er blevet rigtig glad for det. Jeg vil gerne over at have sådan en, du kan sætte fast, så du ligesom kan bruge begge hænder. Lige nu bruger kun én hånd. Så det, men det er fint, jeg kan ikke godt lide det. Jeg synes, det bliver pænere af det. Altså, det må jeg erkende. Jeg har været sådan lidt, ja, man kan godt gøre det pænt i fri hånd. Og ja, det kan man nok godt, men man kan også risikere på en træt dag, at man kommer til at trække for meget eller flet eller et eller andet. Det bliver altså meget mere jævnt og pænt. Jeg prøver at gå lidt tættere på. Jeg synes selv, jeg har gjort det pænt faktisk. Og de der løse ender, det er sådan, jeg hæfter, når jeg syr på hoop, fordi der kan jeg ikke sy bagpå. Så kommer jeg til at stramme stingene for meget. Så jeg kører lige tråden hen bagpå og ud, og så efterhånden, så syr jeg jo ovenpå den, og så bliver den hæftet, og så klipper jeg den af, når der hen.
Så det synes jeg er en ret smart måde at gøre det på. Det har i hvert fald virket for mig. Så der må man lige leve med de der stritter der, som man siger. Mm. Ja, det var min Dream City. Og så har jeg en nuttet lille ule, jeg arbejder på. Det er fra Etsy. Der købte jeg bare et PDF-fil. Det er den her. Jeg tror måske også, jeg har vist den, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald sådan her. Jeg er vild med uler, jeg er vild med fugle. Og den her er bare topnuttet efter min mening. Så det blev den, jeg lige valgte. Og så lavede jeg faktisk selv lige sådan nogle her. Bare for at prøve. Sådan nogle markader her. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem egentlig. Nu skal jeg så lige finde. Der er vi. Hvor jeg kan lige hænge på sådan en her. Man kan få sådan nogle ringe, som altså, jeg bliver ved med at røde rundt med det her. Man kan få sådan nogle ringe i metal. Nogle pæne nogen. Og det havde jeg ikke. Så tog jeg bare lige sådan en strips. Og så har jeg lavet dem her selv. Det er bare gavepapir, nogle af dem. Og så i laminatoren. Lamineringsmaskinen. Ja. Så har jeg trådene. Lækre brune. Pastel. Brune farver. Super lækkert. Det er faktisk dejligt nemt at arbejde med det her, det må jeg sige. Her er så min lille Ole. Jeg har ikke strøgnet det, beklager. Jeg ikke. Den er her. Nu skal jeg ikke så tæt på. Her. Jeg kan komme lidt tæt på. Er ikke bare cute? Og det er også en, jeg startede med. Det var den første, jeg begyndte med hoop. Det var den her lille ule, og jeg er faktisk, som sagt, jeg kan godt lide den der hub nu. Jeg skal have mig nogle flere, fordi så er jeg fri for ligesom hele tiden at tage dem af. Det er rart bare at have dem blive på. Så jeg blev lidt større, end jeg havde troet. Men det gør ikke noget, fordi jeg kunne godt tage mig og lave dem på en pude. Så. Så en lille ule, som jeg er glad for at sy på. Nå, så skete der det her den anden dag, at min veninde, hun kom over, og hun også begyndte at brodere nemlig. Så kom over, så viste hun mig, at hun lavede sådan nogle miniatyrer til dukkehuset. Broderier i supernuttet, og hun har lidt udfordring i at gøre dem små nok og sådan noget. Så jeg havde sådan noget 32 count stof til hende, og det fik hun så, og så viste hun mig så det her billede her af et mønster. Og det måtte jeg simpelthen bare, så vi gik sammen om at købe det. Jeg sætter lige et billede ind, fordi jeg har det faktisk ikke printet ud. Jeg sætter lige et billede ind. Her. Nej, her. Der. Der er billedet. Og jeg faldt simpelthen for den. Jeg synes simpelthen, det var så cute. Jeg har set noget lignende på en dørmåtte ved min ældste datter, hvor der stod et eller andet med jeg tror også, der stod I saw that. Så var det julemanden. Billedet julemanden, det er simpelthen cute. Så, men det her mønster er her. I saw that. Og det er... Den er ikke så stor jo. 32 stitches bred og omkring 90 høj. Så det bliver sådan en... Ja, lidt smal en. Men det er egentlig okay. Nu skal jeg simpelthen finde ud af at finde ramme til den, fordi... Egentlig så burde den jo... jeg ved ikke helt, man skal vente med. Jeg er faktisk startet op på den. Men det var med en lille rest, jeg havde liggende. Men jeg har købt noget ved Selfmade, der er på vej. Jeg skulle komme i dag eller i morgen. 14 count. Så det kan godt være, at jeg simpelthen dropper det, jeg har syet nu. Fordi hvis det bliver sådan en lang tange... hvis jeg kun laver selve Jesus... Hvor er du? Der. Og så teksten... Så bliver det sådan en lang, sjov, smal en. Men måske jeg kunne godt gøre det bredere, så bare lade det være hvidt derude jo. Det skal jeg lige overveje. Men her i hvert fald, den lavede jeg lige i går, den her trådholder, trådorganizer.
Jeg glemte at skrive symboler på, og det kan jeg faktisk meget godt lide, når jeg arbejder, at jeg bare kan finde dem efter de symboler, der nogle gange er på mønsteret. Ja. Men det er også det er bare printet ud på almindelig printerpapir, og så ind i lamineringsmaskinen to gange med to papirer, med to stykker plastik. Så bliver den sådan dejlig hård, og så bare almindelig huller fra en hulmaskine. Det er faktisk nemt at have med at gøre på det, men jeg kan godt lide det. Der er kun 9 farver i det, så... Men det er så, jeg starter på den her. Og jeg er, som sagt, i tvivl om, den kommer til at være, kommer vel til at være hernede til, vil jeg tro, hvor om fingre er her. Så, altså, det bliver sådan et højt smal en. Så spørgsmålet er, om jeg ikke bare skal ligesom sige, okay, nu har jeg lige øvet mig, og så starte ud på et større stykke. Det tror jeg måske, jeg skal. Men i hvert fald, jeg synes, det er lækkert at sy med. Bare en lille smule problemer med at få det sat i. Og det er nok specielt, fordi det kun sidder fast for oven og for neden. Så lidt, det kan godt sådan blive lidt skævt for mig. Derinde. Og det skal man selvfølgelig passe lidt på. Men ja. Men det var faktisk dem, jeg havde gang i lige nu her. Jeg glæder mig til, at jeg kan få gang i min beloved. Det store der til min datter. Jeg glæder mig faktisk til. Jeg købte også den her. Der er en grund til at pakke det ud. Det er bare sådan en lille pude her til. Men det kunne være til en nålepude. Jeg kunne også vælge at sy på et større, og så lave det til en rigtig pude. Lotus blomst. Super cute. Ja, jeg gav stort set ingenting for dem. Det er i hvert fald meget, meget lidt. Så det er det. Så synes jeg lige, at jeg vil vise jer mit strik. Fordi det er faktisk kommet hjem. Var det mig, der gjorde et eller andet? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Det er sådan, mit kamera, det føler sig. Slet og hage. Og det der, som jeg har vist... Jeg købte garn til det under Black Friday, og jeg er simpelthen ikke kommet i gang med det overhovedet. Øj, hvor bliver jeg gul i ansigtet nu bare. Er det det lys, der gør det? Ja, hvis jeg så lige skruer lidt ned for det måske. Det er for hvidt nu, hva? Nå, vi prøver lige at køre med det. Jeg synes, det kommer med, at jeg var gul i ansigtet. Så gul er jeg. Men det er det her. Man må jo ikke lige mønter. Det må jeg ikke gøre. Jeg kunne godt lige vise billedet. Det der. Sletterhage. Susie Haugmann er designeren. Og symmetrisk. Der er 7 farver. Jeg har så kogt den ned til 6, fordi jeg synes, den lysegrå, den kunne godt. Bruges to steder, synes jeg. Og oprindeligt er det Isager garn, og jeg har så valgt Coast, fordi det har sådan lidt samme tekstur og tykkelse og det hele. Bliver strikket med to tråde på pin 3,5. Og det bliver 50 x 260 cm asymmetrisk mål. Så... det er faktisk her i større. Her var det. Åh, det er så lækre farver, synes jeg. Yes. Jeg kan lige prøve at vise, at jeg rent faktisk har fået startet op. Jeg startede i en kreagruppe om fredagen. Og jeg har i lang tid ikke kunnet være der, fordi jeg har arbejdet. Det er så stoppet med. Og jeg begyndte at få kræfter igen til at komme med til Krea. Og de så alle sammen begyndte at strikke og hækle og sådan noget. Så før det, der var det sådan ret meget, det var diamond painting, og det var sådan juleting og sådan noget, de lavede. Men der er en del, der strikker og hækler. Så jeg blev lige inspireret, og jeg tænkte, det skal jeg med til. Jeg vil også være med på at strikke, så jeg kan komme i gang med det. Det kan være til næste vinter, jeg kan have det her på.
Så ja, det er jo en forsigtig start, kan man sige. Ikke? Også, jeg har simpelthen bare lige startet op for, at jeg kunne komme i gang med det der om fredagen, jo, så det er i morgen, jeg skal den, eller i dag, afhængig af, hvornår videoen kommer op. Så det har jeg egentlig bare fået lavet den her lille spids. Så okay, den er sådan lidt asymmetrisk dannet også. Så det er sådan noget med at tage ind og ud i hver side. Og ja, det er faktisk så simpelt. Det er to forskellige pinde, man hele tiden skifter mellem. Så ja. Her skal jeg strikke 40 pinde, og så skal jeg bestemt gå til en ny farve. Nej. Det er faktisk stadigvæk den, jeg skal bare gøre noget andet, når jeg strikker 40 pinde. Og så skal man strikke omvendt. Så det vil sige, først så er det det her glatstrik, og så skal jeg så, når jeg strikker 40 masker, så skal jeg så lave det omvendt, så det bliver sådan ret vrang, ret vrang. Ja. Og jeg har jo sådan lige støttet lidt her, fordi den ene farve skulle så være en gammel rosa eller puder eller sådan noget, og der havde jeg det her, det er en lille smule tykkere. Men jeg besluttede mig til, at det er okay. Fordi udtrykket skal gerne blive sådan lidt grå rosa, og det synes jeg egentlig, jeg fint har opnået med den her. Må vi se, om det er for tykt? Det håber jeg ikke. Jeg gider ikke til at pille op. Bliver det for tykt? Ej, jeg er i tvivl. Ej, så meget blæt, der kan se, hva'? Anyway, det er kun til mig selv. Så. Og jeg kan godt lide udtrykket. Nu sidder jeg alligevel og tænker, at jeg skulle købe den anden. Nå. Ja. Lad os se. Jeg må lige tænke det over, indtil i morgen. Så ja, som sagt, pin 3. Og det har egentlig været dejligt at komme i gang lidt med at strikke igen. Selvfølgelig er det en forsigtig start, det ved jeg godt. Men jeg har tænkt så meget på, at jeg kunne godt tænke mig at komme i gang med noget, som rent faktisk interesserer mig at lave. Og måske noget til mig selv lige frem. Og ja, det er så det der. Jeg har også en opgave med noget til min mand. Så hvis det her går godt, så vil jeg kaste mig over det også. Så har jeg mere? Jeg tror faktisk, at det var det. Så ja, tak fordi du har kigget med i dag. Jeg vil forsøge at tjekke ind. Ja, i hvert fald 10'ere end en måned. Jeg kunne godt tænke mig. Ja, uden at love noget som helst, fordi det i perioder så har det godt, og i perioder har det ikke så godt med min bipolare sygdom. I gang i ugen kunne jeg godt... Hej igen! Min telefon, den sagde simpelthen, at den var blevet for varm. Så... Min arm er ikke lang nok. Så, men jeg vil bare sige tak, fordi du kiggede med. Og jeg vil prøve at kigge ind lidt før en måned. Jeg kunne godt tænke mig en gang i ugen, eller måske ved 14. dag i hvert fald. Så med lidt update på broderi og strik, og se, hvordan det går. Så hvis du har lyst til at følge med, og hvis du kunne lide indholdet her, så tryk på den der abonner-knap. Og gerne tryk på like også. Og hvis du har nogle kommentarer eller spørgsmål eller andet, så bare fyr løs derved i kommentarfeltet. Så, nu tror jeg, at min arm er ved at være træt. Så jeg vil stoppe for i dag og sige tak, fordi du kiggede med. Og jeg håber, du kunne lide det, og jeg håber, vi ses igen. Så ja, vi snakkes ved i den næste video. Hej hej!